Jeg arbejder i fiskeindustrien. Det er da godt at have noget at stå op til. Hej, to! Kan jeg stole på jer? Ja, så må vi skubbe. Kunne du se dig og mig lave vores eget? Måske tage væk? Men det ene sted er vel lige så godt som det andet? Vi har det da meget godt. Synes du det? Der er lavet galt, du, altså. Du har også vand på gulvet. Ja. Der er jo galt med det.